16 éven aluliak számára nem ajánlott. Man holder et ægteskab i live. Man holder et ægteskab i live ved ikke at være sammen. De pensionerede dig mod din vilje. Jeg er ikke pensioneret. Jeg er faktisk først lige begyndt. Det er da nu, der skal ske noget nyt. I må da have lagt nogle planer. Ja, ja, det har jeg da også. Jeg har købt en andel i et vinhus, der hedder Garden Eden. Du har brugt hele vores opsparing. Der er 113 kroner tilbage. Hvis vi skal være helt ærlige, så er det jo mig, der har tjent. Jeg synes, vi skal blive skilt. Det kunne være meget værre. Han kunne have købt en motorcykel, eller byttet dig ud med en eller anden 43-årig, der strutter til alle sider. Kom nu bare med hjem. Mor, hun har ventet hele sit liv på for dig hjem. Og så takker du hende bare ved at skride. Når jeg mærker, at Claus og jeg vil komme lidt for langt fra hinanden, ikke? Så sender jeg ham sådan et billede, så er han hjemme inden for en time. Hvad er det, du har på? Det er burlesk. Blinke, smile. Det er et godt tegn. Far, gider du ikke godt lægge mobilen, når vi spiser? Har Peter fået en datingportal? Det hjælper alle damerne med hende. Du er den første. Det siger de alle sammen. Det siger jeg ikke mig endnu mere. Jeg vil hellere se fjernsyn. Kys mig. Jeg er da i mindst så god form som en 60-årig. Ja. Jeres generation har hovedet op i jeres egen røv. Synes jeg. Kan ikke bare blive gamle, som man gjorde i gamle dage? Du er helt vanvittig, eller hvad? Du kan sætte dig på en stol og glo lige ind i væggen, og så blive gammel. Og så vil du dø 5 minutter. For man kan være så heldig.